my neck. Du er lidt rød faktisk. Åh nej. Morgen. Morgen er i byen. Det er det der, I skal bare sige til, hvis I skal have sådan nogle sorte bjælker over øjnene, så fikser jeg det. Nej, jeg skal have slør på skærmen. Hey mand, er det din chef, der drikker min øl eller hvad? De forsvinder langsomt. Du skal bare tage dem der. Nej, jeg fornemmer ham, mand. Du får ham til at stoppe. Ja, men han havde ikke nogen. Han kunne ikke. Ja, men nu tager han en til. Hallo! Kim, stop! Stop! Min øl! Stå og sparke på. Smid dem af på køkken, eller tag dem. Jeg vil sige undskyldninger på sin lastbil. Nej, men jeg har faktisk sagt, at jeg kan ikke finde ud af, hvad der er, så... Hvad sker der? Hvad sker der nu? Ja. Hvad ligger det der planlagt? Vi har stået og ventet en helt 3 kvarter, tror jeg, på de andre Pirates. Hvor blev Bakke? Hvor blev Rask? Hvor blev vi stod? Vi har bare vi har stået og ventet 3 kvarter på de andre pirater. Jeg skal lige have en der drik. Walking here, just fucking. Oh, seriously? Fucking morning. Jeg fatter ikke. Hvad sker der også med at have en fest, så kommer der pirater? Der er flere ting, jeg mangler. Jeg mangler What is this? Yeah!